Velkommen til Blue Horse, hvor vi netop har åbent dørene for Dansk Rideforbunds championat. Vi er jo nået til finalerne, som vi er rigtig stolte af at kan holde her på vores ejendom. Det er lidt specielt for Blue Horse. Normalt forbinder vi jo Blue Horse med dressursporten, men championatsfinalerne er jo både spring og dressur. Så vi har knap 200 heste til start her over de næste 4 dage. Der er faktisk rigtig meget at byde på. Det er 4-årige, det er 5-årige, det er 6-årige, det er 7-årige heste, som ikke findes bedre i Danmark, som man har en mulighed for at se her. Men jeg håber at se jer her i Randbøl. På gensyn.